Det sværeste ved kitesurfing er at lære at styre kiten. For at opnå den nødvendige kitekontrol, skal du bruge en del tid kun med kiten. Grundreglen er, hvis du bliver ved med at smide kiten i vandet, er du ikke klar til boardet. Jo bedre kitekontrol du har, des nemmere er det for dig at komme på boardet. Start med at body drag. Ved body drag har du begge hænder på baren, og du genererer fart ved at køre kiten gennem powerzonen. Ved body drag vil du ryge med vinden. Det næste skridt er at lære advanced body dragging. Advanced body drag bruges blandt andet til at komme tilbage til et tabt board. Men den bruges også til at krydse ud på en strand, hvor du ikke kan bunde. Ved advanced body dragging skal du kunne styre kiten med en hånd, og du indtager viste position i vandet. Ved at gøre dig lang, laver du modstand i vandet, ligesom et board. Læg mærke til, hvordan personen kommer væk fra kysten, uden at ryge for meget med vinden. Du skal med din bagerste hånd både skubbe og hive ind i baren. Kiten skal derfor kun køres over i den ene side af vindvinduet. Ved denne manøvre skal kitestyringen være nøjagtig, som om du sejlede. Det næste skridt er boardet. Første tip er at få bagdelen helt ind til boardet. Når du så mærker trækket for kiten, rejser du dig op. Tip nummer 2 er, at du skal være oppe på boardet, når kiten passerer kl. 12. Kommer du først op kl. 1 som her, har du ikke tid nok til at sende kiten tilbage, og du vil dermed synke. Du skal nemlig senest sende kiten tilbage allerede kl. 2. Tip nummer 3 er, at med det samme du har kørt kiten ned, skal den sendes tilbage. Ellers vil du også gå ud af planing og vil synke. Her kan du se, hvordan kiten skal styres. Det sidste tip er, at du skal gå lidt med vinden, når du kommer op på boardet. Det gør du ved at strække dit forreste ben. Så undgår du, at du slider sidelæns. Bagefter kanter du op mod vinden. Er kiten røget i vandet, starter du den på følgende måde. Du hiver i din femte line. Herefter svømmer du mod kiten. Så ruller kiten rundt, så du kan få den op igen. Hvis du har en 4-linet kite, er proceduren den samme. Men her skal du tage ved alle 4 liner og hive hårdt ind, og så svømme en del hurtigere mod kiten.